Det er regnvejr i dag. Vi har optagelser af scene 152. Det er nogle af Allan Karlsens sidste optagelser. Allan og Tina har været her siden i tirsdags, det vil sige i 4 dage, hvor vi ikke har haft mulighed for at kunne optage de optagelser, vi skulle lave, på grund af, at det enten bare har været så solen skinnet. Det har faktisk været det, der har været problemet, at de optagelser skulle laves i dårligt vejr. I dag har vi så det store problem, at det pjasker ned. Så optagelsen, de kører i regnvejr. Det gør bare, at der er en del problemer. Mit lille udstyr får en lille fin regnhætte på. Meget primitivt med lidt tape. Men det holder i hvert fald tørt. Så det er meget fint. Så har vi Allan, han er ved at få tørret tøj. Der står i med meget frækt tøj. Og Elias, han er også ved at få tørret tøj. Og Christoffer, han er bare generelt tør. Og det er Charlotte og Tina, der tørrer tøj med hårdtørrer. Stor stil. Hvad bliver tørret? Tørre på liv og løs. Det er en dejlig søndag formiddag. Allan Karlsen er gået i gang med en gang Captain Morgan og solsikkeolie. Rapsolie. Rapsolie var det. Det er Tina Nørbys specielle drink. Den er yummy lækker. Ja. Allan, hvorfor er det, du skal have sådan en dejlig drink her fra morgenstunden af? Er det bare et behov, eller? Jeg er hæs. Du er hæs. Hvorfor det? Jamen, det har jo nok noget at gøre med alt det råben og skrigen i går. Du råbte og skreg i går. Tror jeg nok. Ja. Og så er det rimelig vådt. Meget. Så nu tager du sådan en god lille tjusse der. Slå 11:30. Skål på det. Lyden. Nu er jeg klar. Okay, godt. Vi gør klar til optagelse. Jeg vil jo ikke sidde og starte med at sige, at jeg hedder Tina Nørby, vel? Eller? Nej, fordi sådan et navn sætter jeg på. Ja, okay. Jeg ved godt, du er Tina Nørby. Den er tændt! Den er tændt, Nå. den jeg er meget sikker på, at den kører. Det er den. Dejligt fokuseret. Super. Jamen, hej. At være her i Norge. De locations er også bare noget fuldstændig unikt. Det tror jeg sgu ikke, jeg har set før på dansk film. Jeg startede jo med at skulle til Langeland. Og jeg havde så at sige ingen rigtige forventninger, hvad jeg sådan lige skulle ind til, men blev meget positivt overrasket over forløbet, fordi der var så meget styr på det hele, og sammenholdet gjorde, at man følte sig tryg. Og det er utrolig vigtigt for mig, når man skal indspille krævende scener. At Brian, han er professionel, han er hård, men også samtidig blød og humoristisk. Og den kombination for mig gør, at jeg kommer i respekt på den gode måde, så at jeg føler mig tryg til at lave scenerne. Det var meget spændende at være med gennem hele forløbet. Og det har været en kæmpe udfordring. Det var enormt spændende, og det var også stressende. Fordi Brian, han er perfektionistisk ud til alle fingerspidserne. Og det gør, at man selvfølgelig bange for, at man træder lidt ved siden af. Men på den gode måde, fordi det kører. Jeg glæder mig utrolig meget til at se det færdige resultat. Jeg er sikker på, at den film, den får så meget omtale.
bliver virkelig et hit. Det er ikke sekund i tvivl om. Lækkert, at jeg kunne få lov til at bruge min uddannelse som make-up-artist. Det har jeg taget mit materiale med for en sikkerheds skyld. Og fik lavet nogle special effekter. Lige nøjagtigt i dag er slut. Ja. Tak for alt. En fed idé med, at vi skal lave revy. Det giver et godt sammenhold, det giver samarbejde, det er filmrelateret, og alligevel er det for sjov. Og det, jamen jeg går herfra med den fedeste rygsæk simpelthen. Det går rigtig Tulu. Hold kæft, det har været nogle dage her, altså. Personligt så kommer jeg virkelig både på skærmen, på foran kameraet og bag kameraet, så kommer jeg hele følelsesregistret hjem. Altså, det er lige fra at være helt grædefærdig, hvad end det så kan være over, til at være højt på strå og virkelig bare synes, at det kører nu. Og vi har også altså, haft nogle... Eller jeg har haft nogle små skænderier med Brian, men jeg er virkelig glad for, at... Faktisk er jeg lidt glad for, at vi godt kan blive sådan lidt på hinanden, men det er så fedt. Jeg synes, det er fantastisk og stort af Brian. At han så kommer hen til mig bagefter, og vi får talt ud om tingene, og ja, altså, ja, det, jeg sætter utrolig stor pris på, at vi faktisk kan tale om alt, føler jeg. En stor støtte for mig, også selvom at vi nogle gange, som sagt, går lidt i totterne på hinanden. Ja. Jeg synes, det er så underligt, at Lasse-karakteren... Altså, jeg aldrig nogensinde igen skal filme med Lasse. En så dominerende rolle i filmen. Og nu har vi taget alt med ham. Det synes jeg er underligt. Og lidt skørt. Det er lidt surrealistisk. At jeg havde gået og glædet mig så meget. Og set så meget frem til, at vi skulle gå i gang. Og selvom vi også har været i gang længe, så sidder jeg lige nu med sådan en følelse af, at ja, vi er ikke lige gået i gang. Nu er det snart slut. Det synes jeg er underligt. Men altså, ja. Jeg tror godt, det bliver rigtig godt. Jeg synes, alle på holdet gør det rigtig godt. Jeg tror virkelig, at Brian er i gang med at skabe noget her. Og nu ved jeg godt, at det er dig, der skal sidde og redigere i det, Brian. Og derfor vil jeg gerne sige det til dig. Jeg er meget stolt af dig. Og det kører op og ned. Og det ved vi begge to. Men jeg er utrolig glad for det samarbejde, vi har. Tak for det. Revyen i går var sådan hyle morsomt. Altså, jeg ved ikke, hvor kort tid vi havde til at forberede det. Men der var ikke et indslag, hvor vi ikke alle sammen blev døde af grin. Altså, det var virkelig, det var så internt og fantastisk. Altså, det var virkelig, virkelig, virkelig sjovt, synes jeg.
Det sjoveste vil jeg nok mene, det var Lasse og Anne Mettes, eller Allan og Tinas show, hvor Anne Mette, som jo var moren, og Lasse som faren i filmen, de lige havde gået 180 grader rundt, og Lasse var den søde Lasse-far, og Anne Mette. Og hun var bare en kælling, som ville have sin pølseret. Christoffer, nu skal du lige komme med mig et øjeblik, fordi du skal lige gemmes et øjeblik. Okay. Ja. Bare lige et øjeblik, ikke? Skal jeg følge med? Stiller du dig bare lige herude, bare på måtten. Bare lige et kort øjeblik. Okay, nu er det bange. Ja. Fint. Godt. Nu skal vi lige... Det er sådan, så jeg har købt en stor pose slik til Christoffer. Og den pose slik skal Christoffer finde. Han får 2 terninger. Og alt efter hvor mange øjne terningerne viser, det er hans minutter. Christoffer tror selvfølgelig, at jeg gemmer den her pose herinde i huset, fordi han skal stå derude. Hvad han ikke ved er, at jeg allerede har gemt den ude i hans egen taske, som han lige haft med. Så der tror han selvfølgelig ikke, at det er slik. Tror jeg. Nu må vi se. Så nu tager vi ham ind. Så. Hvad nu? Nu skal vi lege. Nu skal du se. Nu kan du sætte dig her. Nu får du lige 2 terninger af mig. Nå, de var her. Godt. De her 2 terninger. Hver lille prik betyder 1 minut. Nej. Det er sådan, så at jeg har gemt en meget stor pose slik. Hvis du kan finde den slik et eller andet sted her i huset. Altså, i det her. Et eller andet sted i huset. Så får du hele den pose, men kun hvis du finder den inden for dine minutter. Det er altså en meget stor pose slik. Den er større end Johans. Det skal der ledes. Og som sagt, den er i huset. Skal vi tage tid? Så lige så snart, at du har slået, så er tiden i gang. Okay? Vent lidt. Ja, hvis du kan. Ja, vi er klar. 6 minutter har du. Så husk, det var mig, der har gemt den. Ja. Så den er jo gemt godt. Ja. Du har brugt 1,5 minut, så du har 6,5 tilbage. Var det ikke 8? Han har 6 minutter. 6 minutter. Snart 4 minutter tilbage. Kom derud. Der var du helt slut. Med meget hjælp. Hold da op. Hvorfor tror du, at jeg stalte dig helt herude? Det kunne jeg da heller ikke, men det var også derfor, jeg satte dig herude, fordi så troede du, at jeg havde gemt den herinde. Du har sikkert gjort det, inden at du kom ind. Præcis. Så, Johan, nu må du rundt. Må vi lige prøve at se, hvor meget du har? Hvis vi nu tager en helt ny pølse, Du holder en pølse i hånden, ja? så holder jeg den her. Ja. Jeg tager 2 fingre her. Ja. Og det er cirka 4 cm fra pølsens start. Ja. Ja. Og så tager jeg en kniv. Ja. God, skarp kniv. En brødkniv, ja. Ja. God brødkniv. Så lægger jeg den her. Og laver du snit? Ikke endnu. Nej, du lægger den bare lige Jeg klar. vurderer først lige, hvor langt jeg egentlig er fra pølsens start. Ja. Sådan cirka 0,5 centimeter. Ja. Vi laver den i nærbilleder her. Hvis Ja. Du... Yes, så er vi klar. Sådan der. Og så skærer jeg 2 gange. Hvor lang tid tager det at skære en pølse?
Det varierer fra pølse til pølse. Men sådan en pølse som det her, det tager en time, sådan cirka? Det kan det gøre. Ja. Det kan også gå sådan cirka, hvis man nu er rigtig, rigtig god og trænet som jeg, så kan det tage sådan cirka. Er de lige store, dine pølseskiver, eller kan det også variere lidt? Det kan også variere lidt, afhængigt af, hvor hurtigt man egentlig prøver på at få den ordnet. Ja, okay. Ja. Spændende. Er det klar til historie, eller hvad? Nej. Ikke It was a dark December night. Little Bastian walked around in the snow, scared because of the clown who was hiding behind the Christmas tree. The priest. The priest, yes. He was making funny faces. Bastian was scared to death. And then the clown, who also was a priest, took 1 step, 2 steps, 3 steps closer to Bastian. And once, he gave him a shock. And little Bastian died of fear that night. That cold December night. Hvorfor filmer du mig? Du skal komme med min telefon. Den har jeg ikke. Du skal ikke tro, du kan få mig til at tro, den er derovre. Du er bare en fucking møgeunge, du er. Er du venlig? Så vis det ved at give mig et stykke slik. Okay. Du kan få noget af den der. Må jeg det? Jeg giver os lige dig et. Fucking nice. Hvad laver du, Brian? Ja, jeg sidder og tjekker nogle optagelser igennem. Vi har i dag og i morgen, og vi skal simpelthen have noget sol, ellers så har vi altså et problem med nogle optagelser. Vi beder. Ja, Krydse fingre. Det ser altså ikke videre fantastisk ud. Det er altså et fakt. Du kan se, om der laver noget. Det spiller. Mega jump. Mega hump. Det står for. Vil du ikke film, så er det? Så en lille privatfilm. Sådan en lille privatfilm, okay. Hey, hvor er det klamt. Jeg havde overhovedet ikke overvejet. Skide hyggeligt. Farvel, Norge. Farvel. Åndehus. Åndehus, ja også det. Uhyggelige hus. Farvel, Hobbit. Aldrig mere. Aldrig mere hobbiter. Det er nemlig farvel, det er ikke på gensyn. Ja, den klud, der ligger her, den skal vi lige huske. Ja. Det skal jeg altså lige huske. Det er souvenir på huset. Den gider jeg ikke kigge på.